var der også. Hvad? Det ene er Alexander Blackie. Nå, det er sikkert Alexander Y. Skulle ikke undre mig. Nu er jeg inde at fiske. Det skal også passes. Hvad? Det skal også passes. Ja, ikke? Jo. Jeg gør det kun for lettelse. For nu har jeg fået en enchanting table, så. Nu skal den også i brug. Så jeg kigger sådan rimelig meget ind i vejene. Må du ikke selv bande om, Thijs? Jo. Jeg skal bare lige have lidt mere på det. Thijs, du kan også skrive RX. User joined your channel. Nej. Nej. Thijs. Du kan skrive RX og sådan et navn. Så kan du se, hvor meget dia og sådan noget, han har fundet. Hvis du har permission til det. Det har burde han have. Okay. Så kan han bare bruge den command. Den er god til at fange x-rays. Mm. Den command, den kender jeg fra Cuffs.